faconer med, så vi kan lave se og lær om facon. Woho! Hvad er det for en lyd? Kom, vi går udenfor og kigger. Se, det er et rumskib. Godeste, jeg ved, hvem der er inde i. Det er vores fine gæst. Mars, Mickey. Hele vejen fra planeten Mars. Hej så, jord, Mickey. Hej så, Mars, Mickey. Skal vi tage et billede af Mars, Mickey? Så hætter min klipper. Hør, Mars, Mickey. Hvilken facon har du taget med til se og lær? Vent, jord, Mickey. For jeg har taget mere end én facon med. Jeg har 5 faconer med. Det er faktisk mine maskotfaconer.